Hej og velkommen til 4. episode af Minecraft. I dag har vi Victor med os, og i dag kan I høre ham. Jeg ved ikke om I kunne høre med sidste episode. Juhu! Ja, og vi blev desværre, efter jeg stoppede episoden i går, der kom ham der Gucci-manden, ham kan I vist godt huske, ikke? Han kom og begyndte at dræbe mig, og han havde åbenbart fuld diamond udstyr, der var enchanted til level 30 eller sådan noget. Så dræbte han mig en pænt mange gange, og så, som I kan se her, F-power, så er min faction-power røget lidt meget ned, for den startede på minus 20 eller sådan noget. Minus 1? Ja, min var på minus 20. Nej, min den kom på minus 1. Jamen, i går var min på. Og så, mit jernudstyr blev ret beskadigt, fordi jeg skulle dræbe zombier for at få den op igen. Og vi har ikke så meget jern og kul tilbage. Jeg fik noget jern og Kenneth, fordi jeg byttede noget snor og gunpowder med ham. Men vi har planlagt at lave vores base, sådan base sammen. Sådan at vi kan, ja, sådan vi laver den obsidian. Altså mig og Kenneth og Mikkel og Sebastian og Victor. Men så gør vi det så sådan, at vi kan, altså, vi må ikke kæmpe mod hinanden inde i basen, men vi må, men vi, sådan vi bare, det er bare for, det er bare sådan et grief-sikret hus, hvor vi sætter obsidian rundt over det hele, og så den eneste måde at komme ind på, det er ved at skrive F home. Og okay, du brænder lige der. Ja. Nå, nok om det. Hvad skal vi lave i dag, Victor? Du fandt noget, har vi noget træ? Nej, vi har ikke noget træ. Jo, jeg har faktisk noget. Må jeg få lidt? Jeg har tænkt mig at gå over en enchant en pickaxe. Upti. Upti. Lækkert. Jeg ved ikke, skal jeg enchant en iron pickaxe, eller en, jeg må hellere enchant en iron pickaxe, den får vi brug for. Så jeg går lige ned og enchanter en iron pickaxe. Skal jeg lave en sten pickaxe, eller to? Ja, det må du godt. Okay. Okay, den glitcher lige lidt. Sådan der. Og jeg har ikke særlig meget cobblestone tilbage egentlig. Stone, hvorfor har jeg stone på mig? Nå. Vi skal altså også lave os en farm snart. Ja. Det er bare lidt svært, så vi skal bare ikke blive griefet jo. Sådan der, du har en pickaxe der. Jeg skal også tage spawn. Jeg går lige til spawn og enchanter. Så skal jeg enchante mit. Min iron pickaxe. Tada, tada, tada. Crafting room. Og jeg har lige fået nok, ja. Warp level 30. Jeg ved godt, jeg ikke kan lave en level 30, men i level 30 rummet, der plejer man også at kunne lave sådan en 16 eller sådan noget. Jeg er jo kommet level 16, som man nok kan se. Har du tænkt? 7. 6. Ej, 17. Kom så med en 16. Hov, jeg glemmer at sætte den. 7. 14, den tager vi. Fortune! I. Okay, det var ikke så godt. Det var ikke så god en enchantment for, hvor mange levels jeg havde. Men alligevel. Så hvis jeg hakker en diamond high, eller det fortune gør, jeg ved ikke om I ved det. Det gør sådan, at når man hakker noget som kul eller diamonds, noget der bliver sådan til noget man kan bruge lige med det samme. Altså ikke ligesom jern og det, som først skal smeltes. Har du nogen torches egentlig? Nej. Jeg kommer ned med dem. Jeg er ikke ude af mine, jeg er lige ude at få lidt mad. Jeg har masser af mad. Ja. Kan du hakke noget træ? Ja, det kan jeg. Du skal bare huske at sætte dit hus, det skal du sætte ude for, så du kan komme ud, så du ikke behøver at grave dig ud. For lige nu er det vores faction, og ellers så kan andre komme ind. Hey, hvor fandt du der mosse i cobblestone, som jeg hørte, du sagde? Nå, der skal du bare ned, og så til højre, mener jeg det. Okay, og så, så kan du selv finde. Er der nogen monster spawner, eller var den smadret? Det er noget, jeg kan se. Jeg skal op og en ny pickaxe. Okay. Du fik godt min pickaxe, ikke? Unknown hot joined the game. Ja, han får selv ikke. Bare så du ved det. Jeg lægger ikke. Nej, bare vent, han har en rigtig dårlig ping, ham der. Nå, men ellers så sæt dine indstillinger ned. Ja, okay, jeg har dem jo på fuld. Ja, det er ikke altid. Man skal bare have den på normal. Jeg har den ikke på normal, fordi at jeg optager så nogle gange, så. Der er Carter. Crafter. Ja, okay. Sådan kan man også se på det. Hvorfor joiner alle og lever lige bagefter? Det var godt noget. F3, hvad lægger
kun levere 30. Digge, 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 hole. Nå. I dag, der skal vi mine, som I nok kan se. Jeg tror, vi laver en diamond hunt. Og redstone. Jeg kommer om 2 sekunder. Godt nok. Du kan bare tp, hvis det er det. Ja, ja. Og som serveren har en lille bitte smule lag lige nu. Sikkert ham der skyld, som du sagde. Ja, nu gik han ud. Nu ligger den ikke længere, tror jeg. Nej, det er på grund af ham der, som jeg sagde. Ja, okay. Han var også inde lige før. Okay, den ligger stadig lidt. Ikke for mange. Nej, det var også meget lidt. Jeg har fundet 6 jern allerede. Eller allerede, ikke? Men i forhold til, det er godt, at jeg lavede. Ham der, han var så flink at give mig nogle af mine ting tilbage. Så det var godt, at jeg havde lavet jernet om til udstyr, fordi at han kunne ikke bruge udstyr, men han kunne godt bruge mit jern. Og det ville han gerne. Ah, shit. Jeg ved ikke, hvorfor jeg sagde. Lag. Sådan der. Så man lægger stadig lidt, tror jeg. Hvad lærer vi nu på? Lærer 15. Wilderness. Og mini ossifaction. DLAM claim. Godt så F power. Minus 1 power, godt nok. Hov. Graver vi ikke direkte? Nej, vi graver ikke direkte ind mod svoren lige nu. Prøv ikke, så gider du ikke lige slå den. Jeg ved ikke, om du gider. Det tror jeg selv. Åh, Davis! Jeg kommer lige om 2 sekunder. Jeg er lige gang med at hakke noget træ. Okay. Sådan, så vi kan få nogle flere pickaxes. Kan du ikke slå den musik? Selvfølgelig. Tak. Og slukker jeg også lige. 24 læb. skorstrej F H boom. Teleportation will come in 5 seconds. No, it will not. It will never come. Har vi netherrack? Ja, jeg var jo nede i nether. Nå, ja, det er også rigtigt. Det kan jeg godt huske. Vi har lapis nu. Det var godt, så kan vi lave noget flot af det, ud af det. Mhm. Jeg tænker på tygum. Det må jeg hellere lige tage ud, så jeg ikke behøver at høre på det. Må jeg undskylde, hvis det er larmet. Vi har masser af bones. Jeg har også en guldhjelm til dig. Good. Og et guldsværd, hvis du vil have det. Så kan Batman få lidt mere. Ja. Batman of the... Og jeg har også en gulerod. Den skal vi plante. Så kan vi lave gulerødder. Kan man egentlig spise dem? Ja. Godt nok. De giver lige så meget som et æble, tror jeg. Altså 2 mad. Og jeg plejer bare at spise zombiekød. Rotten... Ej, jeg gider ikke spise zombiekød nu. Zombiekød... Det er bare lidt lyst til. Nu har jeg mere det der netherrack. What? Jeg glemte det. Nå, det er fordi den ser her. Hvad, er det ikke noget, man kan skrive sådan, man kan lave en eller anden request om, at folk vil komme til en, og tp til en, tpa her, eller sådan noget, det lyder bare ikke. Det ved jeg faktisk ikke. Hvad lærer jeg på nu? Lærer 7. Jeg vil gerne lidt op, så. Jeg foretrækker lærer 9. Lærer 10, lærer 9. Kom så begynder diamond hunten, Victor. Ui. Jeg fandt en cave. Og... Hvad er hernede der? Ui. Jeg har guldhjelm på nu. Okay. Det tror altså... jeg. The Pro Utifidus. Nå, gang. Hvis I undrer jer overfor sagde det, det var bare en eller anden en ven, der kom under på Skype. Det kan I ikke se, men det kan jeg se. Kommer du ned? Fortune. Ja, 2 sekunder, jeg laver lige nogle... Nogle af hvad for nogle af... Alle vores buer... Pickaxes. Jeg har givet en pickaxe, mener jeg. Nej. Jo, det har du. Men jeg laver bare lige et par ekstra. Ja, ja. Det gør du bare.
Diamond Hunt. Tralala. Jeg ved ikke, I kan skrive om, eller vil I synes, det var bedst, hvis vi havde vores base sådan helt nede under jorden. Det tror jeg egentlig. Vil det ikke være meget smart, Victor, at lave vores base sådan helt nede under jorden? Jo. Altså, så havde vi sådan en vej ned. Jeg har en smart måde. Eller en... Jeg har en smart måde, man kan lave sådan en elevator med en båd på. Eller så kan vi bare køre op og ned med både. Det har jeg en måde, man kan gøre på. Og så på den måde, så kan vi bare bo ned under jorden. Så kan vi bare lave sådan en lige gang op i vores hus med obsidian og noget af det. Ellers ville det ikke være så smart, fordi så kan kommer jeg ned og mine. Du kan bare TP. Kan du ikke lige gøre det? Jeg kan ikke finde ud af det. Du kan bare skrive TPA Mads 0505 dag. Request to send. TPACCEPT. Skal du skrive stille? Ja, det gør jeg også. Vash! Hvad for det læger er vi på? 9. Skal man ikke være på 11? Nej. Åh, lapis. Her er der en eller anden, der har en grot. Den gider vi ikke gå ind i. Hey, der er en, der har en grot derinde, Victor. Men så tager vi da bare den. Ej, vi gider ikke have hans grot her. Der var bare en... Hvad er det, der hedder? Bedrock? Jamen, det var lige det. Dækker vi bare lidt til her. Vi gider ikke have hans grot. Vi skal lidt længere op, ved at gætte på. Claim. You already own this land. You already own this land. Okay. Nej, vi behøver ikke komme længere op. Man skal bare lede lidt. Der går sikkert ikke så lang tid, før vi finder noget diamond. Diamond, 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 diamond. Når Kenneth kommer ind, skal vi også dræbe ham. Ja, hvorfor ikke? Vi skal bare hurtigt finde noget kul. Jeg har lidt kul. Jeg har nogle fakler, hvis det er det. Jeg prøver lige at se, om jeg kan finde den der igen. Hvad for en? Det der hus? Nej, den der... Hvad er det? Den der mussten. Nej, det behøver du ikke. Jo. Jeg har været den der ravine før. Den var bare blevet griefet. Eller ikke griefet, den var blevet lootet. Sikker? Ja, rimelig. Ej, det var nederen, vi blev griefet. Vi havde alt muligt. Ja, jeg så det godt. Vi havde sådan fået melon seeds endda. Og, men Sip, han har sagt til mig, at han har fundet nogle diamonds. Det kan være, det er hans gang, der går sådan ned under jorden, fordi de faktisk, de er jo inde på min faction. Hey. Og kan du tage en pickaxe med ned? Eller to? Jeg har. Hvor den er? Jeg er bare et andet sted, Mads. Kommer du ikke snart ned og hjælper med mine for diamonds? Diamond hunt. Jo, men lige nu er jeg faktisk... Hvordan kan jeg blive ved med at finde lapis? Wow. Okay, hvad var det? Creeper. Det lød som om der var en eller anden, der skød med en AWP i Counter-Strike. Det gør også godt. Lava, det skal vi bruge til, når vi skal lave obsidian. Jeg håber, jeg vil få sådan et eller andet efficiency eller sådan noget, når jeg hakket, eller når jeg enchantet mine ting. Men det fik jeg ikke, fordi den er nederen, den der enchanter. Tralala. Oj, creeper. Boom. Kom herned, der er meget mere sikkert. Og jeg har snart ikke mere pickaxe. Kæmper du nu? Så må du komme over til mig. Ja, jeg finder hele tiden zombier. Ja, kom bare herned. Det er rimelig irriterende. Så kom herned, der er det. Nej, jeg er miner efter kul lige nu, hedder det. Der er også kul hernede. Jeg har bare ikke fundet noget nu. Jamen, det har jeg til gengæld. Nå ja, okay. Tralala. Jeg miner sådan et pænt stort område her. Eller helt stort er det heller ikke, hvor man... Sådan der. Hvor var min jernhak? Jeg sætter lige mit home channel. Set home. Så skal også set home. Skorstræk F home. Teleportation will come in 5 seconds. Don't move.
Hey, må jeg en TP til dig, så jeg kan få nogle pickaxes? Det må nej. Du ikke. Oh, nej, jeg har fundet noget træ. Der var noget træ deroppe. Jeg laver bare en masse stenhakker nu. Bum. What up, you here? ja. Nu har vi da mange stenhakker, Victor. Mads? Ja. Hvad er du led? Over... sådan... over 200... nej. Over 14 stenhakker. Lækkert. Ja, ikke? Nu obsidian. Du kan ikke hakke med en stenhak. Det ved jeg jo godt. Så dum er jeg heller ikke. Skorstrej ho. Teleportation will come in 5 seconds. Don't move. Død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 
mens en, eller du, hvad? Du spørger bare, hvis du skulle have sådan en stenaks. Jeg har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i min hak, eller bag nu. Ja, okay. Jeg gætter på, at Sepp har brugt X-ray til at finde de diamonds. Det kan godt være, han bruger også Notice og alt muligt. Ej, han bruger ikke Notice længere, men han bruger sådan et eller andet lys. Nå, det kan også være lige meget. Mig og Victor vil cheater i hvert fald ikke. Nej. Mig, fordi jeg ikke gider, og Victor, du fordi du nok heller ikke gider, og fordi du ikke kan finde noget, der lige er modsene. Nemlig. Technical style. Ja. Nå, men lad os se. Jeg håber snart, vi finder nogle diamonds, så vi kan få det lidt spændende her i den her episode. Det er så kedeligt indtil videre. Det sidder jeg sikkert også og tænker, når vi bare sådan går og miner. Men det er ret kedeligt at se på nogen, der bare går ned og miner. Det kan være, vi skal gå ud og dræbe nogle zombier eller sådan noget. Nej, det er også kedeligt. Det er rimelig sjovt. Nogle gange, når man får chok. Ja, okay. Men du dør så bare ret hurtigt, for du har ikke særlig meget udstyr. Visse væse. Krogkasse. Okay, det der, det lød som en creeper. Det var det også. Og der er en til. Ja. Yeah. Kommer du ikke ned til mig? Wait a minute. I don't wanna. Tralala. Ja, yeah, jeg nakkede den. Skorstrøg F claim. Skorstrøg F power. Jeg har fået en power nu. Jeg tror, måske får man bare power i at opholde sig i ens faction. Jern! Og som stadig, hvis I ikke kan huske, hvilken texture pack der jeg bruger, så er det Swag Speedycraft. Subscribe me on YouTube! Tralala, tralala. Og når jeg får, hvilket jeg sikkert måske håber, det håber jeg på, at jeg i hvert fald snart får 1000 videovisninger, så skal vi helt sikkert lave en speciel episode. Når jeg kommer over 100, når jeg kommer over 1000 episoder, eller videovisninger, 1000 episoder, det går nok lidt tid. Wilderness, så bliver en YouTube. F, nej ikke F power, F claim hed det. Hvor meget med F power på nu så? Stadig en. Kommer du ned, Victor? Ja, jeg er nede. Jeg miner bare lidt efter kul og sådan noget lige nu. Fordi jeg synes stadig, vi miner lidt kul. Og så får jeg masser af XP af det. Ja, okay. Og jern igen. Jeg har ikke fundet nogen diamanter, men jeg har fundet rimelig meget jern. Okay, Victor, jeg har en grotte, jeg kan vise dig, hvor der nok er masser af kul. Jamen, jeg har også fundet en, der er rimelig meget kul i. Ja, okay. Lad os håbe, vi snart finder nogle diamonds, ellers går vi ud og laver noget sjov. Ja. Yeah. Hvad æder du, rottenflæsk? Nej. Hvad er det, jeg siger, rottenflæsk?
Ja, jeg har... jeg har alt muligt. Redstone! Ja, der er zombier overalt der, hvor jeg er lige nu. Jeg har fundet redstone. Jeg har fundet zombier. Og redstone betyder diamonds. Nogle gange. Ikke særligt, åbenbart. Kun nogle gange. Ah, jeg fandt en skeleton. Die, skeleton. Og jeg fandt kul. God skeleton. Du viste mig kul. The power of coal. Prøv at se, jeg har hakket. Okay, hvad skete der lige for de der bones? Ja, lorte zombier. Hvad dør du? Nej, jeg nakker dem nedfra, så de ikke kan angribe mig. Fint nok. Ui, jeg har fået meget kul nu. Nå, jeg har eller ikke meget. Men jeg har fået kul. Shit. Noget kul nu. Dør du nu? Nej, jeg har bare en skeleton efter mig. Kommer hjælp dig? Det må du selv bestemme. Jeg har nakket den, så der er ikke så meget at lave. Okay. Ja, de der creepers, de er irriterende. Creeper er altid irriterende, specielt når de springer ind i luften. Det har de gjort et par gange nu, Mads. Til gengæld er du ikke død af det. Nej. Ligesom jeg gjorde med... ligesom Sip gjorde med mig. Det ved jeg ikke, om jeg så. Det kan jeg ikke engang huske. Det tror jeg, jeg gjorde. Åh, der er en ko! Okay, jeg kan bare høre, hvordan man over dit Skype åbenbart kan høre. Du dræber en ko. Ko dræber en Victor. Meget sørgeligt. Køernes... køernes udryddelse. Manam. Lapis. Tænk, det så jeg ikke engang før. Gris! Jeg ser over en gris, jeg ser over om at finde lapis. Bare sjovt, der er noget dyr rundt hernede. Nå, nede i minen? Åh, det kan jeg godt forstå. Tror du, jeg var udenfor? Ja. Jeg kører på rådent zombiekød. Jeg kører på kyllingekød. Og hvis jeg tror, vores Feed the Beast, det bliver nok ikke rigtigt til så meget sådan... Det får vi nok ikke lavet så meget af. Men vores, hvad nu det hedder, Bowls, det tror jeg snart mig og Oliver får lavet noget mere af. Så glæder jeg til det. I må gerne skrive, hvis der er nogen sådan episoder, I gerne vil have, hellere end andre. Eller som jeg synes er sjovere end andre. Eller noget, en helt ny episode, vi skulle begynde at lave. Vi har overvejet lidt, eller vi har tænkt på sådan her snart. At lave en... Sip havde tænkt sig at sætte en Minecraft-server op. Som vi så kunne spille alle mulige PvP mod hinanden. Sjove PvP-spil. Som... nej, ikke Hunger Games, men sådan nogle små maps. Og jeg... hvad er det her Wilderness? Wildness. F-claim. You claimed your land to your factory. Jeg tror, at Sip har lootet alt det her for diamonds. Det er derfor, der ikke er noget. Okay. Vi gider ikke finde diamonds mere. F. Home, siger vi. Desværre. Diamond hunt blev ikke til så meget. Så må vi lave noget andet. Så skal jeg lige ud af huset her. Og der er du her? Jeg har også, ja. Nå, du er vist blevet rimelig beskudt. Hvad mener du? Nå, ja. Jeg tror, vi skal lave sådan en kasse mere. Ja. Jeg går ud og skaffer noget træ og sådan lidt. Jeg har 23 jern. Jeg laver lige en træøkse. Du må også gerne lave en til oven. Eller det skal jeg nok klare. Ja, hvis du klarer kisterne af det, så... så klarer jeg det her. Dækker du lige til bagefter mig?
Hvorfor ingen? Skråstreg set home. Så er det den her måde, vi har tænkt os at komme ud på, ved at skrive home og ikke home. Eller home og f home. Ikke home. Gris! Dem er der over mange, jeg har her meget kød på mig. Jeg tror, jeg har fundet et hus, vi måske kan... Nej. Kan jeg overclaim det her? F-claim. Nej. Det må jeg ikke. Jeg må ikke claim han. Okay, hvem er det, der har lavet en... Der er simpelthen en anden, der har lavet en... Deroppe, der skal jeg op. Cobblestone, cobblestone. Lululululululu. Se om der er nogen, der bor heroppe. Eller om det er bare sådan en tilfældig ø. Victor? Ja? Hey, vent. Der er nogen, der bor heroppe måske. Det er så kedeligt folk, der har default faction description. Har du set, hvor jeg er oppe? Nej. Fruity lift the game. Bungee jump! What? Nej, det er nok ikke bungee jump, når jeg ikke ryger op igen. Okay, hvad sker der for min skærm der? Den lader som om, jeg løber. Kan du give mig noget bøf? Nej. Ja. Always. Sæt lige dit home herude, så. Vi mangler en sten at sætte på. Nå, vent. Jeg går lige ind. Jeg smutter lige ind. Jeg skal lige lave noget jern. Sæt dit home herude, så du kan teleport frem og tilbage mellem det. Hvad brænder du? Du brænder mad, selvfølgelig. Rigtig meget mad. Jeg fjerner altså lige noget af det. Hvorfor? Fordi jeg sætter jern ind i stedet. Det tænkte jeg også bare lidt. Jeg tænkte, det var lidt brugbart. Så lad være med at fjerne bøfferne, altså kød. For helvede, så er det det, du fjerner. Jeg havde fjernet det, inden du sagde noget. Vise væse. Kogasse, måske. Fire chests. Hvor skal vi så sætte dem? Du har allerede lavet en chest mere. Zombiekød. Stonehoe. Sticks, gunpowder, fences. Skal vi lave sådan en chest room? Det kan vi jo i teorien godt. Flyt dig lige. Tak. Kom, så går vi herind. Nå, hernede der er min grotte. Den må vi så lige dække lidt til her. Wilderness, det bryder mig ikke om. F-claim. Jeg har fundet rimelig meget kul nu. Ja, det så jeg. Det er godt. Det er det, jeg siger. Kul er altid godt. Laver lige sådan en storage room herinde, ikke? Skal lave noget mere cobblestone ud. Jeg har vendt mig alt for meget til, når man spiller med mods på, eller i hvert fald de her mods Volts og Feed the Beast, så hver gang en af ens ting er gået i stykker, eller ens man har brugt en hel stack op, så får man det automatisk igen. Eller så får man, hvis man har mere på sig, så får man det tilbage. Så får man det i hånden i stedet for. Jeg spiser lige nogle af dine steaks her. Du spiser bare dem, du har lyst til. Jeg har simpelthen så mange. Jeg er nok med koteletterne af det. Ja, okay. Kom her til vores... Gider du hjælpe med storage roomet, Victor? Ja, hvad? Vores opbevaringsrum. Storage. Nå, ja. Jeg nakker lige nogle grise. Okay, vi kan også bare gå ud og hakke træ. Det skal vi også. Og så dræbe zombier. Så slutter vi i dag med at dræbe zombier, for jeg tror snart episoden har varet... Hov. Jeg tror snart episoden har varet lang tid. Okay, episoden har så været ret lang tid, kan jeg se. 29 minutter. Så jeg tror, at vi slutter her. Og siger tak, fordi I så med. Og kom lige op, Victor. Jeg kommer. Hakker lige den her.
Ja, vi siger tak, fordi I så med, og håber, I vil se med i næste episode, som snart kommer ud, tror jeg. Vi sætter nogle af vores ting ind her. Det her, det kan være sådan en mining chest, hvor vi har mining ting fra. Og kul, og fakler, og pickaxes. Hey, tog du lige mit kul? Jeg skulle lige lave noget kylling. Er der ikke nok kul herinde? Det er da sikkert. Sådan da. Så det var den her episode. Tak fordi I så med. Hej hej. Du må også godt sige farvel, Victor. Hej hej. Hej hej. Ses i næste episode.